Oh. Okay, så der er snaps. Så det her, det er lige start, sådan en tutorial til det her spil. Det her spil, det er Walking Dead Saints and Sinners. Og, oh my god. Suk, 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 suk. Nå. Og det er en af de første sådan rigtig færdige VR-spil, hvor der, hvor det ikke bare føles som en demo eller sådan noget. Så man kan faktisk genføre det, og der er en historie og alt muligt. Men lige nu, der skal vi dræbe de tre her. Så det er lidt scary bare at komme til. Okay. Ej. Okay. Det så fast. Ej, jeg ramte den ikke engang særlig godt. Okay. Ah, goddammit. Hvad nu, hvis jeg gør sådan her? Goddammit. Det bliver svært, det spil her. Det kan jeg allerede mærke. Hvad fanden? Nu er den rød. Hvad skal det betyde? Kan jeg kaste den? Weapons have durability. Ja, så den er gået i stykker nu. Man kan også tage fat i hovedet på dem. Nå, men det fedeste ved det her spil, det er, at der er meget mere realistiske... der er flere her. Og en kæmpe økse. Der er meget mere realistiske sådan physics i det. Så de her, de vejer faktisk noget. Så hvis jeg holder den sådan her, så er den svær at kontrollere. Hvis jeg holder den her nede, så kan jeg næsten ikke løfte den, fordi den vejer meget mere. Så det er meget bedre end de fleste andre spil, hvor du bare kan stå med noget, der vejer 100.000 kilo, og du bare står og vifter rundt. Så... Jeg håber fandme, jeg får øksen at lege med. Kan jeg gøre det op fra sådan her? Nu har jeg ikke mere stamina. Oh my god, den var jeg jo helvede til. Ja, man har svært ved at løfte den, hvis man ikke kan noget stamina. Okay. Kan jeg kaste den? Nej, det kan jeg ikke. Eller jeg kan ikke. Man kan garanteret godt. Jeg kan i hvert fald ikke. Kan du prøve sådan Sorry. God damn it. Nej. Hvad skal jeg? Skal jeg blive... Shake off walkers when they grab you. God damn it. Så skal jeg lade dem tage fat i mig. Jeg kan det. Okay, jeg kan det. Okay. Det er fandme scary, når de gør det. Kan jeg ikke bare... Okay, det kan jeg ikke. Man har også et eller andet ur. Jeg ved ikke, hvad det gør. Og så har man en... goddammit. Så man har en backpack på ryggen. Og på den anden... Nå, det ved jeg ikke. Nogle gange så har man bare nogle ting hister her. Men man har en backpack med inventory ting. En pistol. Okay, hvad skal jeg? Fire the pistol. Okay, så her ligger der ammo. Så skal jeg lægge det her, når jeg finder ammo. Jack magazine. Nyt magasin i. Lad det. Det gjorde jeg da. Whoops, jeg missede det første skud. Hold så. Den tog jeg den for. Hvad skal vi så? Det var meningen, jeg missede så meget, siger vi bare. Goddag! Jeg skal da hold the U button, Y button, og seen all there is to see. Hvad sker der så nu? Så kommer der bare en ny. Now that you've seen all there is to see, would you like to exit the comp? Jeg stopper. Her kommer der en ny. Ja, hvad så? Now that you've seen all there is to see. Okay, hvor ligger Y-knappen? Would you like to exit the combat tutorial? Would you like to exit? Yes. Are you sure about that? Yeah. Hey, er det ikke dig, der var? Now that you've seen all there is to see. Would you like to exit the combat tutorial? Yeah. Now that you've seen all there is to see. God damn it. Just... Them walkers out there ain't gonna treat you as kindly as the ones in here. Huh? Huh? I killed them. Sorry. Okay. Here's a friendly warning. One lone soul to another. The dead ain't the only thing to be fearing in the Big Easy. Hey, dude! What? Dude! Dit, my fucking våben! Hvad sker der herovre? Hey! Gutter! Lad mig.
Jeg er ikke interesseret i noget som helst. Jeg... Lad være med at gøre noget ved ham der, ikke? Lad være, han beder. Oh. Okay. Hej, skal jeg også imod sådan noget der? With their horror show tactics. Oh, nej. Hej. Disaster relief supplies. Hej. When the flood to end all floods. Hej. Løb der lille barn deroppe. Lige sig der ikke er børnezombier. Det vil være det værste. And guess who's close to unearthing the mother load? My. You're looking at this guy. No, okay, so that guy. There would be a 50-50 split in your future. Oh, 50-50 split? I ain't greedy. Så han siger, at han er i gang med en eller anden mission. Hvor han... Jeg kan ikke lige huske, hvad han skulle, men... han vil gerne split rewarden med mig. Så han er vores ven nu. Maybe you're the type to put a forsaken place under. Ej, hvor klamt. Alle de her snames er... Eller er det rigtigt for... Hey! Vum! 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 Hey! Åh! Ej! Vum! Hvad sker der? Hvad er jeg? Day 1. Og er det sådan noget med dag efter dag, og så bliver det garanteret sværere og sværere og sværere. Så jeg startede på... jeg er garanteret kommet op derudfra, så jeg bare kommet op her og så. Så jeg skal derind. På en kirkegård. Er det en god dag? Graveyard Strut. Hallo? Ej. Har jeg en kniv? Nej, men jeg har lommelygten. Sådan her. Det er sådan en af dem der, hvis jeg løber tør for strøm i den, så kan jeg ryste den for at give den mere strøm. Hvad sker der? Er du okay, dude? Du er ikke okay. Hey, en skruetrækker, den kan jeg bruge som våben. Tak. Det var sjovt. Han kommer i live igen. Ikke mere i hvert fald. Bare lige gør helt sikker. Grab onto the flat surface and push down to vault over. Så sådan her. Så push down. Det skal du ikke. Okay. Det var underligt. Okay. Here we go. Kan jeg sneak attack uden... Kan jeg? Den her, sådan her. Hun hænger fast! Piercing the skull requires a broad range of motion. It does not require extremely fast movement. Okay, så det handler ikke om, hvor hurtigt jeg gør det. Jeg skal ikke gøre sådan... Jeg skal ikke mere gøre det sådan udefra. Og så lave et langt slag. Here we go. With the reclaim to locate the reserve. Time is not on our side. No more fucking around. We prioritize the capture and we get that key back. I want mama to worry. So keep this between us. Det er rimelig sygt, at man kan det der. Sådan tage fat i deres hoved og bare rive skruetrækkerne ud igen. Jeg er så bange for, at de her lige pludselig kommer i live igen. Goddag. Hey, det er sgu da vores ven! Such a... Er det ikke vores ven? Damn. Jo, det er. God. Ja, nu er han. Han er i live igen! Nå, han er en snames! Han er en snames nu! Bare rolig. Du behøver ikke leve på den her måde. Kan jeg tage fat i hans hoved? Nej. Undskyld. Sådan. Hvad fandt jeg her? Nej. Okay, så han tager et eller andet med en bus. Højst sandsynligt lidt andet. Okay. Så hvad kan vi her?
Sheet metal cleaver. Ah, det er crafting! Man kan crafte ting her. Hvad er det her også? Så tror jeg også noget crafting. Så man kan crafte alle mulige våben tilbage her. Så man skal nok ud og skaffe en masse loot og sådan noget til det. Hvad er vi her? Oh, doing, doing, doing. Mikrofon! Uden en mikrofon i, så er det mange mikrofonstander. Okay. Hvad har vi ellers her? Revolver! Med skud i! Den sætter vi over på venstre side så, fordi jeg kommer til at bruge højre mest. Look at the nothing game clue. Oh, kniv! Så kan jeg lægge den her om i... Ja, sådan i backpacken, okay. Eller lad os lige gøre sikker. Backpack, kniv, skruetrækker. Okay, her. Åh, oh, det vejer meget, det batteri her! So much work to be done. Hvad sker jeg med den? Waterfall. Bandages! Dem har jeg brug for. Hvad er det her? Hey, kan jeg vide, om de her ting, de bliver her sådan? Kan jeg tage noget og dekorere med tilbage igen? You can't venture out at night. Drink from the flask to sleep until the morning. Åh, oh, så hvis man drikker alkohol af den flaske her... så falder man i søvn. Så er jeg vågen igen. Nå, så skal vi bruge den her for at komme forskellige steder hen, ud og klare missioner, og så kan vi smutte tilbage igen, når vi har lyst, tror jeg. Der. Ja. Alright. Jeg er i en by nu. Så skal jeg huske, jeg skal prøve at huske, hvor båden er henne. Kan vi se fra min map. Ja, så båden er derovre. Kan jeg se, hvor jeg selv er? Det kan jeg godt. Okay, nice. Hvad er det? Skruetrækker, den tager jeg lige med. Jeg er ret sikker på, at melee-våben går utrolig hurtigt i stykker, så jeg skal nok få mange af dem med. Over here. Der står allerede en person her. There's walkers around. Okay. Jeg skal nok passe på. Hvad ved du? My husband. He's turned. Hvad ved du? Ej, undskyld. Ej, undskyld. Like this. Ej, jeg vidste ikke, man kunne. Undskyld. Hey, hey. My husband. He's turned. Shh. He begged me not to let it happen. What do you gain threatening me? Sorry, like det var et uheld. Jeg vil gøre sådan her. Shh. My husband. He's turned. He begged me not to let it happen. Okay. But I just couldn't pull the trigger. He was all I had left. Hendes mand be willing to help me out. Er blevet til en snail og mami. I just can't bring myself to do it. I need someone else. Og hun vil have, at jeg dræber ham, fordi han er en snail og mami. I'll help, not my best. For free? Vil jeg gøre det gratis? Seems dangerous. What's in it for me? There's a safe in the mansion where we were camped. We had the code. No clue what could be in there. Hmm. Code is yours if you help me. Please. I need this. Så jeg får... Okay. Jeg får en kode til en pengeskab, men de ved ikke, hvad der er i det. I will put him to rest. You will? Thank I will. That is so kind. I will hey, put him to rest. Take this key. Hvad er det med? In a room. Second floor of the Blue Mansion. Just up the street. Second floor of the Blue I Mansion. I need to watch. Looks like you've got the alarm in sync with the chiming bells that rile up the walkers every day. Smart. Don't want to be caught out in the open when this place is overrun by the dead. Oh, and one last request. Yeah. Ruben's wedding band. If I could retrieve it, it would mean so much to me. At least I could carry one small token with me from my children. Okay. So hvis jeg tager hans gone. Ring med, så er det mere. I got to say goodbye. Hvis jeg tager hans ring med, så er det ekstra reward eller så er hun glad. Shh. I will handle it! Okay, så hun sagde Blue Mansion up the street. Hvad var det nu, jeg ellers fik? Nej, jeg fik en nøgle. Og den skal jeg bruge. Blue Mansion, Blue Mansion, Blue Mansion, Blue Mansion. Og kan man sådan tage den her med? Åh, den vejer! Okay, jeg er ikke særlig god til at kaste i hvert fald. Jeg gider heller ikke rundt og bære på den der. Stykke 3. Den tager jeg med. Man kan åbenbart bare smide det pisse hurtigt i backpacken. Lad os lige se, hvor meget plads vi har. Ja, vi har to sider plads endnu. Fint. Okay. Blue Mansion, Blue Mansion, Blue Mansion. Lad os klare den mission for hende.
Hey! Okay, så kom. Åh, kan man? Åh, jeg skal lige teste. Det er fandme nice, at man bare kan tage fat i deres hoved. Der er endnu en snaps. Okay, ja, så jeg tror, den bedste mulighed er at tage fat i deres hoved hver gang. Hvis der kun er en. Damn, det er svært at få nok kraft på til at den ryger ind første gang. Ja, der er. Er det der? Det er ikke en Blue Mansion. Det derovre, det er en Blue Mansion. Fordi det er den eneste sådan Blue Mansion, jeg lige har set. Du sagde det kun lige var down the street. Hans name er mere. Hallo? Chut! Ej! Okay. Durability 2, sharpness. Ah, okay, så de har stats også. Okay. Oh! Use the grip button. Oh, man kan klatre! Nej, hvorfor bliver min hånd af? Nej, min stamina, den går ned, så jeg kan ikke klatre for evigt. Det er sgu da vildt scary her. Yes, ammo. Hvad er det her? Telefon? Næh. Hvad er det her? Glue? Og så tager det med. Hvad er det her? Ammo? Yes. Hvad er det her? Skruetrækker? Yes. Og så tager det med. Hvad er det her? Ammo? Og så tager det med. Det er fedt nok, at man skal gå rundt og sådan åben skuffer og sådan noget. En flaske? Jeg kan bruge den til, tror jeg. Kan man drikke? Nej. Nej, den er tom. Okay, kan man... Man bruger den som våben, måske sådan... Nu kan man. Men, jeg har fine våben lige nu. Så jeg vil ikke bruge en flaske, medmindre jeg har brug for det. Jeg har glemt at tænde den her. Det er derfor, det er så mørkt. Lad os lige prøve at gå igennem her. Her kan man... Ja, man kan lige sådan rykke dem her. Sådan... Blatter, goddammit! Hvad er her? En hængelås. Nå, så står der, hvad der er i, hvis vi øde... Hvis vi salvager den. Workable metal. Sharp object, nuts and bolts. Okay. Den tog jeg bare igennem uden at åbne den. Man kan tage det her. Ej, den der vil jeg kan. Jeg skal vel kun lige have, hvad der er værdi, så jeg ikke lige pludselig står med fuld inventory. Nu tog jeg den der med, fordi jeg tænkte, jeg kunne salvage den. Hvad vi har? Matches. Det giver wood scrap og gunpowder. Sick. Det er så fedt, man kan det der med flasker. Det var det. Jeg vil ikke bare tage lyset. Ej, det er scary. Er der nogen her? Hey, der skal vi have nøglen i. Er der nogen? Ej, der er ikke nogen. Så skal vi vel ind i inventoryen og finde. Den ligger inde under her. Lilla, hvad er det? Det er task items. Okay, det er sådan nogle quest items. Nej! Skal jeg det? Hvor jeg lukke døren efter mig, så der ikke lige pludselig kommer nogen op ad trappen efter mig. Ej, hvor det... Hey! Han har set mig. Okay, han har set mig. Okay. Fat i hovedet! Nej! Det er ham. Okay, så hvad har vi her? Står der. My dearest Corinne, I lied to you. I am sorry. I had to spare you. A lost hope. Our children died by my hand. I had to set them free to protect them from a fate worse than death. I know you will never be able to forgive me, but maybe
One day, you will understand that I had no choice. They did not suffer. Take comfort in that, my love. What? Hey, der Ring. Ring. I backpacken med den. Så, det der, det var sygt i hovedet. Han er blevet til en snampy, og så han skulle dræbe deres børn. Så det var en big time horse også. Så nu skal jeg bare loot. Jeg kommer jo ikke her gratis. Lighter. Nice. Hvad er det? Mets? Nå nej, det var glue. Endnu en lighter, ved du hvad, vi tager den bare med. Åh, er det smøger? Åh, det kunne man, sådan der. Lighter. Lighter. Virker det overhovedet? Jo, den er sgu tændt. Okay. Men så sætter vi den bare i kæften, imens vi går bad ass mode eller andet sted hen. Det siger der er et eller andet cool. Åh, en Twinkie! Jeg kan lige så godt spise den, jeg har brug for stamina. Jeg var for gammel. Hvad er det her? Breath mint. Allerede? Ja, så smider vi lige nogle flere smøger ud. Ruining dræber. Lige også et match, så her. Bare så vi har noget as breath mint. Det gider jeg ikke at have den til alt for kraftedet. Jo. Matches og smøger vil jeg ikke have. Jeg vil have den her statue med. Den vejer. Så, nu røg den i backpacken. Det der, det er fandme noget, der vender over dig. Shotgun. Den skal vi ud og prøve. Så, det var det. Så vi lootet hele det rum her. Det er godt nok. Det er virkelig scary med de skide snaps. Fordi lige så snart noget er i VR, så bliver det 1000 gange værre, end det ser ud. Skal jeg prøve håndpistolen? Skal jeg prøve den? Jeg prøver den. Og der er også to. Og så... Nice. Så har den skud i igen. Jeg kan få dem til at snakke. Blablabla. Jeg tror, jeg har travlt. Open sesame. Jeg glemte at sætte det her skab for. Skud! Det er det vigtigste, jeg kan finde, fordi det tager ikke nogen inventory plads. Matches, nej tak. Skud, ja tak. Skud, ja tak. Ja tak. Skud, ja tak. Hvad er nu skidt igen? Hvad er det? Sodavand. Der er ikke noget i. Jeg tog! En pool? Jeg er fuld inventory nu. Ikke nej. Der ligger en lighter nu på jorden og et eller andet. Okay. God damn, man. Crowbar. Stort. Okay, nice. Det var scary, det der. Egg-timer. Det er faktisk et eller andet med, man kan crafte der i. Ej! Man kan sgu sætte timeren på den. Det var lidt grann der. En ski tager vi lige med. Jeg har fuld inventory igen nu. Jeg tjekker mine ting. Den er altså, hvad jeg hellere have skeen, end jeg vil have den. Ej, et eller andet useless. Jeg skal lige være sikker på, at der ikke kommer en masse snaps. Den giver 5 nuts and bolts. Måske burde jeg lige smide den der ud. Og så tage den her ind. Okay, nu skal vi ud herfra. Så skal vi tilbage til hende der. Shing, shing, shing. Hallo? Hallo? Nej. Det er klamt.
Det er klamt. Smøger. Jeg har ikke plads til noget af alt det der. Smøger og glue. Hvad er det her? En sko? Hold da kæft, hvor jeg er heldig med mit loot. Breath mint. Nej tak. Smøger. Nej. Okay. Den her. Repair the radio. Og det er en mikrofon tilbage til bussen. Nice. Det her. Det fortrød jeg lidt, jeg gjorde, hvis nu jeg kunne have scrappet den for en masse ting. Jeg tror den der skraldespand, der var til... Oh, nice, en mere. Så hvis nu jeg siger... Jeg har altså ikke brug for smøger. Okay. Jeg har altså ikke brug for smøgerne. Hvad er det? Nej. Hvad er det her? Jerky stick, den spiser jeg bare med det samme. Det giver mindre HP, men mere stamina. Nu skal vi ud. For nu har vi egentlig klaret missionen. Kan jeg tage den her på? Nej. Kan jeg ikke? For jeg tør ikke rigtig at være her. Hey, kan man? Oh. Er det også mig? Kan man? Nej, det kan man ikke. Kan man? Nå. Kan man? Oh! Nice. Nå nej, så burde jeg sgu da gøre sådan her. Hold da kæft. Hvordan kommer jeg sikkert ned? Hvordan kommer jeg sikkert ned herfra? Det? En del til et våben! Jeg har fuld inventory, det må jeg nok holde at tage med for en sikkerheds skyld. Ja, jeg har mange matches, jeg ved ikke hvorfor. Sådan. Det er cool nok, hvordan inventoryen virker, det er cool nok, hvordan man kan tage fat i ting og sådan noget. Ej, jeg har ikke tid til at loote et nyt hus. Det kan jeg simpelthen ikke, det er meningen, jeg skal ud herfra. Det gør jeg på et andet tidspunkt, fordi lige nu har jeg fuld inventory. Jeg vil tilbage til hende der og klare min mission. Og så tilbage til bussen. Det er fanden nede med klamt. Oh, hvad er den der? Nej, nå. Åbenbart ikke. Jeg har fuld inventory. Okay, det der er det cooleste. Det er fedt at gøre. Jeg kunne forestille mig, at de her, de faktisk har noget værdi. Ja, ja. De giver sådan ret mange forskellige ting. Så måske burde jeg lige... Skeen. Ja. Skeen var lort, åbenbart. Jeg troede virkelig, den var god. Jeg troede, man kunne sådan... lave en kniv ud af det, eller sådan noget. Nå, det er nogle af alle de ting, jeg smidt væk. Ja, ja. Det var her, jeg kom ind, så her går jeg ud. Er en snap i et eller andet sted? Åh! Use the grip on the... Det ved jeg godt, det har jeg lige gjort. Kan vi så finde vejen ud igen? Så finde vejen ud igen her. Jeg står helt dernede, så hvis jeg går til højre, så kommer jeg derom. Ja. Så prøver vi den! Det var vildt. Nu vil jeg ikke lige lade et nyt skud i. Og nu skal jeg prøve at gå hen og nakke den her også. Så jeg lige kan få... Nej, jeg vil have den op igen. Hvad kan man? Nej, om på ryggen. Shit! Okay. Fik jeg den om på ryggen? Ja, jeg gjorde. Nice. Så når flere angriber der på en gang, så er man så tæt på at bare være død. Automatisk spørger sådan, du er godt og vel død. Jeg tager altså ikke nogen shortcuts nu, jeg skal bare tilbage og snakke med hende der og se, hvad hun siger til, at jeg har dræbt hendes mand. Sorry. Yeah. Okay. Så det er rigtig godt, jeg har fundet ud af meget tidligt, at man kan sådan sætte kniven ind, og så stikke den resten af vejen. Fordi hvis jeg ikke havde fundet ud af det, så havde jeg bare stået og hakket utrolig mange gange, hvor den ikke havde kommet hele vejen ind.
Var det ikke den her vej? Jo, det er dernede, tror jeg. Lige dernede, tror jeg. Lige dernede. Dernede. Alright. Ching, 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 ching. Åh, Fola. Åh, jeg har måske burde lige lavet det der inden pistolskud der. Jeg er tilbage! Og så? Is it over? Det er færdigt. Ja, prøv at give dig hånd. Ja. Det er færdigt. Det er færdigt. Du vil have ringen. Er det det? I recovered the ring. Thank you. This means the world to me. Giv mig min betaling. Reminder of life before all of this. Giv mig min betaling. He was a good husband and an amazing father. Okay, så. Glad I could help. He killed your Jeg kan enten sige, at han har dræbt hendes børn. Eller glad for at hjælpe. There's no delicate way to put this. Your husband killed your kids. What the fuck is wrong with you? Hey, sorry. Why would you say that to me? Jeg siger bare sandheden. After everything I've been through, what fucking proof do you have, huh? Jeg siger bare sandheden. Show me proof. Oh, du vil have beviser. Du vil have beviser. Huh? Vil du have beviser for, at han har dræbt dine børn? Huh? Oh, ikke der. Ups, heller ikke den der. Tror så ikke. Jeg har beviser et eller andet sted. Et sekund. Jeg har beviser. Reserved task letters. Robin's confession. My dearest Corinne. Jeg ved hvad det her det er. Er det beviser? I found this note. I'm sorry. I see. Please, leave me be. Take the fucking code to the safe. I don't care. Ja. Okay. Tak for det. Måske skulle jeg ikke have sagt det. Men hey, hvis du sætter mig på en mission, så kommer jeg tilbage med ordentligt arbejde. Oh. Har jeg droppet den? Oh. Sorry. Yeah, sorry. Hey, ho. Om på ryggen. Sådan. Godt. Så har vi klaret din mission. You're in my space. Ja, sorry. Jeg jokede bare. Boom. Tilbage. Så skal vi have den her og sige tilbage til bussen. Okay. Så er vi her, så skal vi bare spande heroppe af. Og så kan jeg garanteret smide en masse af mine ting i den der skraldespand der for at få materials ud af det. Bobblehead. Nå ja, vent. Jeg kan sgu da. Jeg har da en quest item her. Når jeg gør sådan her. Mikrofon. Yep. Det er første start. Det er starten på at reparere den radio der. Så har vi klaret questen for inden, vi har koden til en safe. Så kan vi salvage items her. Er det der sådan en eller anden form for global inventory? Ja, det er så. Og det er fandme nice. Okay. Så. Scrap. Står der så, vi har fået det her? Ja, det står deroppe på listen. Det står ikke her i, for det her det er sådan en inventory med alle mulige ting, jeg bare klikker i, tror jeg. Nej. Lad os dekorere stedet med uret. Jeg kan det sådan der. Jeg har brug for et ur. Skal jeg beholde den? Også dekorere med den lige der. Okay. Swoop. Egg-timer. Den tror jeg faktisk lige, jeg ligger her i. Og der står, den er special. Der står, den er special, så må den være special. Alle de her ting, dem burde jeg tage med ud på mission igen på et tidspunkt. Alright! Så var det det. Kan man craft nu? Track. Ja, okay, se, så står der for eksempel, for at kunne lave den her Nutri-Stew. Så skal vi bruge vand og proteiner og spices. Og her kan vi upgrade en gun station, vi kan lave guns her. At vi mangler 2 pistol frames, så vil vi kunne lave den der revolver eller sådan noget. Herover kan vi lave... Jeg har til at lave en kniv. Der skal ikke meget til der.
Jeg har til at lave to næsten. Meget, meget tæt på at have til at lave to. Nå. Det var det. Kan I lide videoen, så tryk lige på like, hvis I altså har lyst til det. Andet end det, så ses vi næste gang. Skriv lige en kommentar. Der er noget i kommentarfeltet. Om I kunne lide det eller ej, eller om det var for langsomt, eller om jeg skal klippe lidt rundt i det, eller om jeg bare skal trykke optage næste gang, og så optage igen, eller hvad skal jeg gøre? Skriv ned i kommentarfeltet. Vi ses næste gang. Jeg håber, I hygger jer. Farvel.